dygtig. Yeah. Hvor er du dygtig. Super. Ja, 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 ja. Dygtig. Ja, er du god til det. Ja, er du god til det. Sådan. Det var flot. Ja. Dygtig, præcist. Dygtig. Ja, yeah, så fint du er. Sådan. Ja da. Super. Rigtigt. Dygtig. Ja, yeah, super. Dygtig. Ja da. Dygtig. Super. Bra.